Svend, jeg har brug for, at du bygger et hus for mig. Okay. Endelig færdig. Hey Christian, her har du pengene for det meget flotte hus, du bygger til mig. Jeg håber, du er tilfreds med dit hus, Det er jeg. og det passer med pengene. Så mange tak for handlen. Så lidt. Det der værktøj, det er så dyrt. Det er lige meget med momsen. Så er der bare mere værktøj. Jeg har ventet på det i lang tid. Det der værktøj, det er der med en uges tid. Ja, okay. Hej. Men så Christian murmester. Hvad så? Jeg har en dårlig nyhed. Okay. Jeg er nødt til at tage et lån, så jeg ikke har nogen penge, fordi jeg har snydt i moms. Så er jeg desværre nødt til at fyre dig, fordi jeg ikke har nogen penge. Hej Christian, jeg kommer fra Skattevæsenet. Vi kan se, at du ikke har betalt moms. Det passer ikke. Det kan vi se inde på vores computer. Det er 25.000 kroner, der mangler for det hus, du solgte. Men jeg har brugt alle pengene på værktøj. Hvad kan jeg så gøre? Vi vil tage et lån for dig i banken. Okay.